Velkommen her om Rådet Lærer. Jeg hedder Jette, jeg er ny i verden. Ja, jeg hedder Poul, og vi har lidt blandet af programmer i dag. Vi skal have lidt om at sidde i kørestolen, så har vi også lidt mand, og så har vi også, hvordan mælk bliver lavet fra en ko af. Vi starter nede ved Ringenes, hvor Belinda, som sidder i kørestolen, har brug for 24 timers hjælp i døgnet. Belinda, hun er en glad pige, smilende, frisk og altid med på sjov. Jamen, hun er et utroligt socialt menneske, virkelig. De fleste tror, at mennesker med et massivt handicap, som kræver en hjælper 24 timer i døgnet, har et dårligt liv. Mange har medlidenhed med dem, ser dem som stakler og ofre, som ikke har et værdigt liv. Men er det en korrekt antagelse? Og hvordan føles den opmærksomhed, man får som handicappet i kørestol? Jeg synes i hvert fald, at det er lidt synd, når de bare kigger på mig. Selvfølgelig er der altid nogen, der kigger, når hun kommer kørende, men det er oftest ikke voksne, det er oftest børn. Og jeg tror ikke, det er nogen fordomme eller noget, de har. De er bare nysgerrige på, hvorfor hun ser anderledes ud end andre. De spørger mig rigtig mange gange, ej, hvorfor kan du ikke gå og sådan noget? Og så siger jeg, jeg er født med det. Jeg er jo muskelsvind, så det er jeg jo. Jeg er født med det. Nogle mennesker ser hende jo som en handicap i en kørestol, og andre mennesker ser hende som et menneske, som et individ, som en selvstændig person, der bare har nogle begrænsninger, der skal takles på en anden måde. Så det kommer an på, hvilke menneskelige forudsætninger, der er til stede i det menneske, der kigger på hende. Hvis jeg ikke var handicappet, så kunne jeg jo gå. Det kunne jeg jo, men nu er jeg jo handicappet, så jeg sidder jo i kørestol altid. Det bedste vil være, at jeg kunne gå og løbe, og løbe i skoven og spille fodbold og ja, sammen med de andre. Belinda er 20 år og født med et handicap, som kræver mennesker omkring hende døgnet rundt. Hun bor hjemme hos sine forældre, Liane og Bjarne. Udover at være Belindas mor, er Liane også lønnet hjælper. Desuden har Belinda hjælperne Bettina, Beppe, Bianca, Helga og Brita omkring sig på skift. Nej! Hende der har været i længst tid, det er Lykke. Hun har været ved mig i 11 år snart. Og så har jeg Bettina. Hun har været ved mig i 8 år. Og så har jeg Beppe, min anden vagt. Hun har været ved mig i 5 år næsten. Og så har jeg mine nattevagter. De har været ved mig i snart 7 år. Og så har jeg min mor. Hun har været hjælper ved mig altid. Nu har jeg en masse tøj at vælge med. De hjælper mig med at få tøj på mig. Og vaske mig. Og putte mig i bad. Og de hjælper mig også at komme i vippeleje. Og de hjælper mig med gymnastik og heste og alt muligt. Og bukser. Hvilke bukser skal du have på? Det sjoveste, det er, at jeg kan grine sammen med dem og pjat med dem. Jeg er faktisk aldrig alene. Der er nogen ved mig hele tiden. Om natten, så er det også nogen, der er ved mig hele tiden. Fordi jeg ligger med bipap. Ja. Og så kan det se, om jeg sover godt, og om jeg har det godt og alt muligt. Ja. Det jeg selv kan, det er at spise selv, og trække selv, og snakke selv, og grine selv, og tegne, og skrive, og læse, og alt muligt. Og hvordan foregår en dag med Belinda så? Jamen, jeg starter om morgenen med at vække Belinda og få hende ud af sengen, og jeg hjælper hende op, hvor hun kommer op i lift.
og kommer ud og får det vasket og får tøj på herhjemme. Der hjælper jeg hende med, hvis det er, hun gerne vil have noget engelsk eller matematik eller tysk. Så sidder jeg så og hjælper hende med at få stykkerne, hvis det er, hun ikke selv kan dem. Men for det meste sidder hun selv og arbejder med det, og jeg så giver lidt input indimellem. Jeg skriver jo, og så hvis jeg ikke kan finde ud af, hvad der skal stå, så fortæller de mig, hvad det skal stå, så laver jeg det. Jeg har også lektier for nogle gange i skrivning. Så kommer hun på hesten, det gør hun også hver dag, og der sætter hun et kvarter. Og det er også rigtig godt for hende for at få bevæget hele kroppen. Og så har hun sådan en maskine, hvor hun styrker hendes arm i, hvor hun laver noget gymnastik. Ellers så spiller vi mange spil, meget Uno og Ludo, det er hun rigtig glad for. Så det bruger vi også en del tid på. Eller gå ture, det er hun også rigtig glad for. Hey. Men når man er afhængig af hjælpere døgnet rundt og får et tæt forhold til dem, kan det være svært, når hjælperne skal videre til andre jobs eller videre i uddannelse. Når de finder et nyt job og ikke vil være med mig mere, og så, det blev jeg faktisk rigtig ked af det over. Det er træls. Altså når en hjælper siger op i Belinda, så er der nogle ting, der gør hende ked af det. Og grund til, at det gør hende ked af det, det er fordi, at hjælperne er ved hende i mange år. Altså den, der har været her i kortest tid, har faktisk været her i 6 år. Så Belinda, hun er et menneske, der lukker op, og hun får også hendes hjælper til at lukke sig op som menneske. Så tit og ofte er de ikke kun hjælpere. De er et menneske tæt på Belinda, og de kører meget parløb, forstår hinanden, integrerer med hinanden og har en særlig måde at kommunikere på. Belinda er i det hele taget meget populær, uanset hvor hun befinder sig i verden. Socialt er Belinda en dejlig pige. Hun er altid åben, og hun elsker at være sammen med andre mennesker. Hun kan godt være lidt generet i starten, og vil gerne have lidt hjælp til at komme ind og snakke med nye mennesker. Men når hun så lærer dem at kende, så opsøger hun dem selv. Jeg er også i praktik på TV Glad i Åbenrå, så det kan jeg godt lide. Jeg er ved at tilrettelægge Belinda beretter, og så bagefter skal jeg ind i studiet og optage. I dag vil jeg berette om min far. Om min far. Han laver gode jokes, og han er skør, og han er tit fræk. Og så om fredagen er vi nogle gange til svømning i Gråsten. Og så om søndagen er vi også nogle gange til bowling, og min far min træner. Og så nogle gange sover han længe, og så nogle gange snorker han. Og nogle gange ser han TV-avis ned ved mig. Så, ja. Fordi Belinda sidder meget i sin kørestol, har hun behov for at få strakt ryggen ud. Det bruger hun yogatimerne til. Det at gå til yoga for Belinda, det er noget, hun egentlig ønsker sig i mange år, fordi jeg har dyrket meget yoga. Bare det der med at have fornemmelsen af at trække vejret på en anden måde. Belinda, hun er i respirator og har svært ved at trække vejret, men den der fornemmelse af den her nærhed med et andet menneske, der både fysisk, men også funktionsmæssigt har gang i ens krop, hvor man kan mærke hinandens åndedræt. I yogaen, der er jeg nede på måtten, og jeg laver de der åndetrætsøvelser, og jeg laver bevægelser og alt muligt. Så det er fordi, jeg skal trække ryggen ud, fordi jeg sidder så meget ned. Belinda har pladen fuld, når det gælder aktiviteter. Sammen med en hjælper går hun til yoga og fysioterapi.
Hun går til elhockey en gang om ugen og til bowling en gang om ugen med sin far som træner. Og to gange om ugen går hun til svømning med sin mor. Hele hendes krop. Altså man skal forestille sig, at til daglig så sidder man simpelthen fastbandet i en kørestol, fordi at skelettet ikke kan bære en. Men når man så kommer i vandet og får den her fornemmelse af vægtløshed, og man kan få armen ud til siden, man kan bevæge arme og ben i forhold til bølgegang og de ting, der sker i vandet, det er jo en herlig fornemmelse. Bowling, det er... Der har jeg rampe, og der skyder jeg kuglen ned, og så har jeg min far som træner. Så ligger han kuglen, og så skyder jeg den ned. Så håber jeg på strike eller spære. Så. Det går fint. Det er jeg meget glad for. Ja, jeg er med i turneringer. Vi tager nogle gange til Odense, og til Kolding, og til Vejle. Og alle mulige steder. Så jeg er med i turneringen i bowling. Jeg har vundet en medalje og præmie og alt muligt. I Belindas verden findes også kæresten Erik. Han har også et handicap, men sidder ikke i kørestol. De har været kærester i 8 år, men hvordan blev de kærester? Vi blev kærester, da vi var i folkeskolen. Da vi gik i klasse sammen, så spurgte han faktisk mig, om vi ikke skulle være venner sammen. Og så sagde jeg, jo, det kan vi godt. Og så kom han lidt efter, og så sagde han, ej, skal vi ikke være kærester? Så sagde jeg, jo, det kan vi godt. Hun er rigtig glad for ham. Og han er rigtig glad for hende. Og så er man heller ikke anderledes. Fordi man sidder i kørestol, så kan man også godt have en kæreste. Han er sjov, og vi kan fortælle nogle vittigheder sammen, og vi griner sammen. Og... Det, der betyder for Belinda at have en kæreste, det er mest af alt tryghed. At hun har en, hun kan kommunikere med på et andet niveau end andre. Og de er jo ikke kærester i den måde, vi forstår ved, at 20-årige mennesker er kærester. Ved dem, der er der nærvær, det er omsorg, det er forståelse for hinanden. Og det er det der med hele tiden at guide hinanden. De siger nogle ting til hinanden, som de ikke vil lukke op for over for andre. Vi kysser og holder i hånden, og vi holder i hånden også, når vi nogle gange er ude at gå. Vi spiller, og vi spiser, og vi snakker sammen. Altså for eksempel snakker vi om, hvad vi har lavet, når vi kommer hjem fra STU eller i praktik. Eller. Når alting foregår med lifte, kørestole og andre mekaniske hjælpemidler, sker der uundgåeligt uheld en gang imellem. Hun har været ude for en hel del. Altså hun har væltet med hendes kørestol, da hun gang skulle spille kørestolsfodbold, hvor hun så kom fræsende med fuld fart, og så kom den ind under hjulet, hvor hun så væltede. Og jamen altså, hun blev da ked af det, og vi fik trøst til hende, og så sagde hun, nu gjorde det ikke ondt med, men tre dage efter, der fandt vi derude af kravbændet og brækket to steder, men det ville hun jo ikke sige, fordi så skulle hun på sygehuset. Altså, det er hun ikke så vild med. Jeg har prøvet at vælte mange gange jo. Jeg er både væltet ned i haven og ned ved elhockey, og så har jeg siddet fast et par gange. Og så har hun selvfølgelig været ude for et andet traumatisk uheld, hvor hun er blevet smidt af en hest og er gået til ridning.
hvor man på rideskolen valgte at trække hende ud ned til stranden med en masse fliser og fugle og andre heste, hvor hesten går fuldstændig berserk, og hun falder af og bliver smidt ned i nogle store sten og bliver fuldstændig smadret og ligger så i Odense i koma. Heldigvis er Belinda kommet ovenpå hver gang, uden de store men. Men hvad har man så af ønsker og drømme om fremtiden, når man sidder i en kørestol? Jeg vil nok flytte på et eller andet tidspunkt, når jeg er gammel nok. Og så blev jeg skift, tror jeg, med min kæreste. Og så siger han også, at vi tager på ferie, og vi skal have en hund. Nu er jeg jo mor til fire, og Belinda er den sidste, så jeg har det sådan, at fremtiden er lys for alle børn. Der er selvfølgelig nogle børn, der skal have noget hjælp undervejs, men med den rette indstilling og det rette fokus på sig selv og sine omgivelser, så kommer man langt. Folk, de behøver ikke have ondt af mig. Jeg har faktisk et godt liv, og jeg har god familie og kæreste, og ja. Jeg har familie overalt, og de passer på mig, og de holder af mig. Så jeg har et godt liv. Det er rigtig dejligt at se, at Belinda hun får den hjælp, hun får, og vi er rigtig glade for at have hende her på glade. Nu skal vi male ham nu til køkken, og smager noget surt. Hej Poul, føler du dig sur i dag? Nej, det gør jeg ikke, Simon, men det ved jeg, at den her citron er der. Men føler du dig presset i dag, Simon? Ikke rigtigt sådan, men det ved jeg helt klart, at de her citroner lige om lidt skal presses. Ja, de skal presses til de er helt slatten. Det sagde hun også i går. Men citroner, det er rigtig sundt med C-vitaminer, og det er rigtig godt mod forkølelse. Så velkommen til Mandehørm! Nå, Simon, nu skal vi til at presse den. Det sagde hun også i går. Og den skal presses til den er helt slatten. Det sagde hun også helt sikkert i går. Vi har 4 citroner her, og vi skal presse dem så mange alle sammen. Og så skal vi se, hvem der kan drikke mest citronsaft. Den, der har drukket mest, har vundet. Og selvfølgelig også den, der drukket hurtigst, har også vundet. Skal vi ikke bare komme i gang med at presse, Simon? Jo, mindre snak og lad os presse. Et godt trick, Poul, det er, at du giver et ordentligt tryk ned i den her presser. Det sagde hun også i går. Og så rigtig sørg for at få godt skinløs. Det sagde hun ikke i går. Nå, det gjorde hun ikke. Nå, nu er den her i hvert fald dø. C-vitaminer, det er rigtig sundt. Det er faktisk rigtig godt sundt, hvis I er træt i hovedet eller noget, men hælder meget energi. I hvert fald en vinterperiode eller meget kolde vejrperiode, så er det faktisk rigtig godt at spise masser af C-vitaminer. Det giver faktisk meget mere energi og mere kvik i hovedet, og I bliver faktisk ikke så træt, hvis I skal i skole eller arbejde, eller hvad I nu laver i fritiden eller i hverdagen. Og C-vitaminer, det er rigtig sundt. Og det er rigtig godt at drikke C-vitaminer om morgenen. Ja, det er faktisk rimelig godt. Så er man ikke så tung i hovedet, når man skal ud af døren. Ej, og så kan du også klare en hverdag meget længere og bedre. Og nu skal jeg se, at jeg kan få det saft ud af den her hul her. For der ligger masser af kød også. Der er masser af snask, det ser hun også godt. Men I høres selv ikke at gøre noget ekstremt, som vi gør med citron her. Der findes mange andre ting, hvad der er set, som I kan få. Og det er meget nogle gange måske bedre, måske. Og ikke så slemt som det her.
drik. Citron er sund, men jeg skal ikke drikke det hver dag. Ej, det er i hvert fald bitter. Eller surt. Sådan. Ej, der er en lille slat i, men jeg skal ikke have det der sådan, det er lidt skidt i det. Skal. Har du flere citroner? Har du? Jeg har ikke flere. Så lægger den her op, så har jeg presset den ud. Ej, det sagde hun ikke i går, vel, Simon? Ej, det håber jeg ikke. Lololololol. Lololol. Ja, jeg tror ikke, du kan få mere ud af den, Poul. Nu er den altså oppresset i bunden. Det sagde hun også i går til dig. Og så er du rigtig godt, så sørger du lige for at trampe lidt på det her. Ad. Jeg ved ikke, hvordan du selv tyste i går med det der med dit glas. Husk, du skal drikke alt, hvad der er i glas. Du skal tømme glasset, jo. Skal vi skåle til skålen og rest i hår? Eller noget i hvert fald. Bundet af kineser. Wow. Det var surt. Ej, fuck. Nej, det var surt. Ej, fuck. Nå, det er mere sur nu, Simon. Ej, i hvert fald til drogen, hva'? Fuck. Det var fandme bitter. Jeg håber, jeg er punket op med proteiner nu. Jeg håber, jeg er deroppe på dig, men bliver du mere glad nu? Yeah. Ej, er så glad i dig. Åh, oh, det ved jeg sgu ikke, men jeg tror, det tager lidt tid først. Lad os så komme tilbage på sporet. Ja, lad os gøre det. Det var været sundt, og nu fik vi vundet det hele. Ja, og hvem vandt så den her gang? Det gjorde du, for du synes, det er hurtigt. Poul, jeg tror faktisk, det var det, vi knåede i dag. Men her er det godt døde til næste gang, hvor Poul og mig finder på noget skørt i Mandehørm. Og vi kan sige, at næste gang, så bliver det rigtig vådt. Ja, og det glæder vi os til. Ha' det godt derude. Hej! Det er det til mig at smage det til skruen. Jeg kan også fortælle dig, den var rigtig sur, Jeppe. Men fra surt til noget helt andet. Vi skal ud på landet, hvor Brian Jessen han fandt ud af, hvad sker der egentlig med mælken, når den kommer fra en ko. Den her gård er jeg vokset op på. Siden jeg var barn, har jeg set køerne gå på græs her på marken. Og jeg har også set, at køerne blev malket heroppe i stallen. Hvad mælk det kom fra koen af. Og de har malket køer heroppe indtil 2005. Nu vil jeg se præcis, hvordan det foregår. Og det kan I også fra ko til karton. Der findes 4 forskellige malkeracer. En sortbrugraser og en rødbrugraser og en røddansk malkeracer og en jersey. Men det er en sortbrugraser. Nu har køerne været ude på græs, og nu skal de ind og have korn og ind og blive malket. Nu er de kommet ind, og de får korn, og nu skal de malkes. Han tør pat af, så det er alt det beskidt, det ikke kommer med i mælken. Det er malkmaskinen, og det er dem, han sætter på køerne nu. Det var sådan, at vi ommalkede køerne hjem, da jeg var barn hjemme med min far og onkel. Det er her, når mælken kommer ud af røret, og det her det bliver filtreret. Og så kører mælken videre her, og så igennem røret her, og så op i tanken. Og der kan være 4.000 liter. Og mælken blev hentet senere på dagen. Når mælkbilen kommer ud fra bondemanden, så kommer den her ind på mejeriet og får de slanger på og tømmer alt mælket, så det kan komme ind i produktionen. Thank you.
Lad os gå ind og se i produktionen og se, hvad der sker. Nu står vi herinde på mejeriet, og det her mælken kommer ind i kartonerne. Og herfra bliver det kørt videre ud i butikkerne. Mælken er ude i butikkerne et døgn efter, konen er blevet malket, og nu er den endt her hos mig. Skål. Fra ko til karton. Der findes fire forskellige racer. En sortbrugt racer og en rød dansk malkeracer og en jersey. Men det er en sortbrugt racer. Og den vil gerne slik. Det var rigtig dejlige oplysninger omkring mælken fra Brian Jessen. Og det er mælk, det er faktisk rigtig sundt for knoglerne. Og tak til dig, Jette, fordi du har gjort det rigtig godt. Tak for det.